ressourcer, vi får med hjem. Det er bare mega fedt. Det bliver dejligt nemt. Dejligt nemt at skaffe ressourcer, når det er på den her måde her. Halløjsa, Svik her, og velkommen til endnu en omgang Ark Survival Evolved Pugnacium. Og ja, du ser godt nok fræk ud med de der farver der, det gør du, Raptor. I dag, venner, i dag, der bliver det endnu vildere, end det var sidste gang. Det bliver endnu vildere, det er jeg helt sikker på. Jeg har store planer. Jeg har store planer for det her afsnit, så I kan godt begynde at glæde jer, nemlig. Jeg optager lige de første episoder sådan forholdsvis lige ud i en køre, fordi jeg har lidt travlt i det virkelige liv i næste uge. Sådan, så jeg har sådan, jeg optager lige nogle episoder, men jeg har været lidt i gang imellem optagelserne, så jeg er faktisk... jeg har faktisk lært at lave nogle sadler. Jeg har fået lidt mere levels, og jeg har lært at lave nogle sadler. Og vi har dig, men jeg har ikke nået at kunne se... Jeg har ikke kunnet nå at se nogle forslag til navne, fordi at videoen ikke kom ud, mens jeg optager den her. Sådan der. Jeg har også fået lavet en quetsadel, så vi kan lande quetsbabyen her. Og nu tænker jeg, nu tager vi lige ned. Vi skal ned og prøve vores spino af her. Og jeg med vilje ikke... der er en ny raptor. Get shrink. Så... Okay, jeg tror, at det, vi kommer til at bruge lidt point på, det bliver det her. Det bliver helt sikkert det her. Okay, det hjalp rimelig meget, hva'? Så I lige det? Haps, haps, haps. Så var den Raptor Toast. Fra 1400 til 7000 i melee damage. Det kan vi lide. Så bliver det lidt sjovere. Så er den der 5000 på en skildpadde, fordi de har så meget armor, så de er lidt svære. Men kom så, ned med dig. Nej, hvis vi fik slået en Jabora ihjel, det var ikke meningen. Vi skal bare have melee damage på. Den her, den skal bare være sindssygt skærende. Fuldstændig. Multiplier 14. Jeg har ingen idé om, hvad det betød. Der stod noget nyt. Prøv lige at se, hvor meget skade vi allerede giver. Det er jo helt sindssygt. Er der noget andet, vi kan slå ihjel? Vi slår alt ihjel. Jeg ved, I kan lide det. Jeg ved, I kan lide, når vi slår ting ihjel. Så det gør vi bare. Der kommer noget der. Ja, jeg kan ikke lide jer. Pegomax, I er bare nogle sataner. Og så har vi den grøn skildpadde. Væk med dig. Sådan der. Kan I lige se, det gav altså lige... Det gav lige noget. Jeg synes, den er okay hurtigt. Jeg behøver ikke at bruge point på movement speed, synes jeg. Lad os lige starte. Der er en helt rød en herovre. Ja, nu prøver jeg at flygte fra mig. Jeg kan ikke se noget som helst derinde i skoven for bare... Jeg kan ikke se skoven for bare træer, er det ikke sådan, jeg siger? Raptor down. Okay, og den der raptor, den ryger også lige. ja. Jeg kan ikke se noget som helst. Slås vi mod noget? Ja, den står der. Langfinger. Farvel, langfinger. Mere melee damage. Sådan der. Er der noget, der slår på mig? Du er bare glad. Du er bare glad, Spino, uden navn. Hvor er det fedt, det her. Mantager, farvel med jer. Farvel, siger vi bare. Nej, det er ikke Mantager. De der... det er ikke Mantager. De her Trilobites. Fedt. Der er olie i dem. Og flere silica perler. Fedt. Der har vi lige noget her. Vi tager lige den her. Jeg ved godt, det er... farvel. Og mere level. Skal vi lige give dig noget mere liv? Bare for en sikkerheds skyld. Jeg synes, du begynder at give OK skade. Sådan der. Thorny Dragon. Og jeg har fået level. Jeg har fået flere level. Jeg har boostet min movement op til... det var ikke det, jeg skulle have lært. Nej, det skulle jeg ikke have lært. Okay, lad os så se en gang. Har vi noget mere, vi kan slå ihjel her? Tror jeg. Sådan der. Hapse. Hapse. Og nu kommer vi til det kolde område, og så begynder jeg at fryse, kan jeg se. Yes. Okay, vi svømmer lige afsted. Okay, der sad vi lidt fast der. Grunden til, at jeg gerne vil bo her, er jo selvfølgelig, fordi at det her det er den fedeste sted, også i forhold til at have en havn, ikke? Og flere trilobites, dem tager vi lige, fordi de har gode ressourcer. Og det er fedt nok. Fedt nok. Sådan der. Og vi fik levels ud af det.
Jeg vil godt have dig op på en halv million. Ja. Jeg vil egentlig gerne have dig op på en million i liv. Og så, så tror jeg bare, vi kører milli damage derfra. Og jeg ved ikke rigtigt, om der er nogen maksbegrænsning på, hvor meget vi kan booste. Det skal jeg lige have hørt cirka om. Hvad er det der derude i vandet? Der er noget derude i vandet. Hvad har vi herude? Og en krokodil. Så er den der. Og en dodo. En krokodil og en dodo. Det er så lidt sjovt ud, det der, hva'? Og vi har lige en skildpadde herhen. Den napser vi også lige. Haps, haps, haps. Sådan der. Okay, vi sidder fast. Vi skal seriøst have ryddet ud i det her område her. Og kæmpe beef herop. Kæmpe beef, simpelthen. Nå, men jeg får lige styr på mine dyr her, og så er jeg tilbage lige om lidt. Når jeg får ryddet op i dyrene, jeg har fået sat questen på passiv, og det tror jeg altså også, vi lige gør med dig, min ven her. Neutral, passiv, sådan der. Og så har jeg lige craftet nogle stiger, så må jeg se, om jeg kan sætte dem så højt op. Det kan selvfølgelig godt gå hen og blive. Det kan godt gå hen og blive et problem. Hvorfor den blokerer? Stige, du kan ikke være blokeret. Åh. Ej. Det gjorde den ikke, det der. Åh. Dumme stige. Dumme stige. Vi tager lige og flyver op med vores sindssygt hurtige fugl her. Den er måske lidt for hurtig. Ej, nej, nej, nej. Du skulle lande deroppe, jo. Det var det. Kan vi det? Nej, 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 nej. Du skal lande, siger jeg. Land, så. Ah, hvor den der belastende. Det er ikke sikkert, at min tålmodighed er til det lige nu. Det kan godt være, jeg bare. Det er min tålmodighed. Min tålmodighed er ikke til det, men den står også på passiv nu, fordi jeg gider ikke, de flyver bare af pommeren til de her fugle her, når det er, de bliver angrebet. Og jeg vil mene, at de er godt beskyttet af vores fede dinoer her, nemlig. Jeg har ikke lavet sadler til de her to. Det kunne være, at jeg snart skulle lave det. Men lad os lige få tømt ressourcer af dig. Masser af hide og krudt. Og Pugnacia Trank Darts. Det var nogle sjove ting, du havde på dig. Og dem her, dem skal vi også bruge, så det er fedt nok. Og så går vi lige ind, og så smider vi det lige ind i smidt ind herinde. Smider lige ind i smidt ind. Fordi i dag, der skal vi også. Ja, vi smider bare det hele ind i smidt ind. Jeg skal lige sikre mig, at vi ikke. Der er så nogle darts her, Pugnacia Darts, som også er rimelig fede, men de er ikke lige så fede som vores Super Trank Guns. Nå, vi har. Nu skal jeg lige tænke mig om. Svig skal lige tænke sig om. Vi tager det lige helt roligt. Vi skal have noget med. Jeg tror, bær er nok til det, jeg vil tæmme i dag. Men jeg tager lige... Man tager aldrig afsted uden at have en mængde af de her prime meat med. Og så skal vi altså ud og flyve. Yes, og du har fået levels, og jeg tror bare, vi booster din movement speed. Prøv lige at se, hvor meget den kan. Nu er den rimelig hurtig. Masser af liv. Melee damage. Vægt. Sindssygt vægt. Og nu skal vi afsted på den her. Fordi sidste gang, kan I huske det, der fløj vi herop til vulkanen, og der så vi så nogle ankyloer, som var sådan rimelig vilde at se på. Og sådan en kunne jeg godt tænke mig at se, om vi ikke kunne få fingrene i dag. Så lad os flyve ud og se, om vi kan finde sådan en. For så vil jeg faktisk have den tæmme, og så vil jeg have den op på bjerget deroppe. Og så skal den i gang med at skaffe mig en hel masse dejlig metal, nemlig bemlig. Så vi kan bygge i metal og har rigeligt af det, jeg ikke skal spekulere på det. Og hvad er det, vi har hernede? Der er sådan en mammut der. Den ser altså crazy ud, den der mammut der. Så håber jeg, at det er fint, at dyrene er på passiv og ikke på neutral, de her to fugle her. Så jeg håber, de overlever. Jeg håber, at de andre, de spinorerne og raptor, tager sig af eventuelle ubudne gæster, som vi ikke er interesseret i. Når vi flyver lige, og vi skal have fundet sådan en ankylosaur, der er flammer i. Og vi så jo en sidste gang. Spørgsmålet er, om den stadigvæk er her, eller om den er gået til de evige dino-marker. Gør heller ikke noget, hvis den er mere end level 10, vil jeg sige. Men ellers så må vi bare have et par stykker af dem. Vi så nogle stykker, så det burde da være muligt at finde dem. Det burde være muligt at finde dem. Okay. Ikke noget her. Der har vi en. Den står stadigvæk der. Sammen med en stego. Og den kan ikke finde ud af det. Og jeg tror ikke, den er friendly. Okay, og det kan godt blive lidt af problem, det her. Vi prøver lige at se en gang. Okay, og så skal vi have den der frem, fordi nu skal vi jo skyde dem der ned.
Og vi skal ikke skyde, vi skal ikke skyde i vores fugl her. Skulle vi have været lidt tættere på? Kan vi det? Ej, det er sådan en lille smule oppe i bakke her. Den kan ikke helt finde ud af at lande. Og vi lander der. Det er spørgsmålet, om det her det bliver et problem. Sådan. Den er nede. Super duper. Jeg er bare en lille smule bange for, om jeg kan komme op til min quets igen. Men vi prøver. Vi tager chancen. Og der stod vi også lidt her. Sådan der. Og hvad level var du? Level 80, men I kan se dig de herinde. Nu prøver vi altså lige at se en gang. Vi tager den lige, vi tæmmer lige dem her. Den her. Oh, ja. Sådan der. Nå, de hedder sådan en... Okay, fedt. Og så skulle vi gerne kunne samle den op, ikke? Fordi det er ligesom hele planen, Svig. Okay, vi skal lige kunne samle op. Sådan der. Vi har samlet den op. Yes, og så skal vi bare herop. Sådan der. Nu skal I bare se. Den er mega awesome, den her. Op i vulkanen med dig. Og der er umiddelbart ikke nogen farlige dinoer heroppe. Så jeg tager godt bare lande, og så smider vi den. Sådan der. Yes. Og unfollow på dig. Og jeg skulle have haft et autofeeding trough med herop. Og så håber jeg, at vi kan bruge en almindelig ankylosadel. Det kan vi. Yes. Så skal I bare se her en gang. Nu skal I bare se, hvad der sker. Nu går vi hen, og så slår vi en gang her. Boing, boing, boing. Og så lad os prøve at se inden i den. Så går den i gang. Prøv at se, så går den i gang med at craft metal. Det er jo fuldstændig sindssygt. Nu er det bare desværre en lidt skød level 1, vi har fået, men der er ingen tvivl om, at vi... Og så, den har noget, der hedder fremstillingshastighed, og den skal altså bare pumpes. Sådan der. Lad os bare fortsætte med at skaffe nogle ressourcer. Sådan obsidian, bom bom. Mere metal. Sådan der. Kan I se det, venner? Det her, det bliver en kilde til masser af metal. Åh, hvor er den syg. Den ser også mega syg ud. Og mens vi går rundt her, så producerer den bare almindelig metal, håber jeg, eller hvad? Vi får hver gang vi stopper op. Det kan være, vi lige skal stoppe op her en gang. Hver gang jeg trykker på give den mere level, så det er heller ikke her, det er her. Så resetter den det, den har gang i. Så lad os bare se en gang. Den laver 10 af gangen. 10 stykker metal af gangen. Sådan der. Sådan der. Vi skal op på sindssygt meget, og så skal vi lige se en gang. Men vi kan godt droppe alt det her. Det skal du ikke slæve rundt på. Det har du ikke brug for. Nej. Bare, du skal bare gå rundt her, og så skal du bare... Og vi skal have noget mere krystal også. Det kunne vi godt bruge. Og nogle sjældne svampe. Yes. Så skal jeg lige have... Jeg skal have bygget mig en gate herop, sådan så at den... At den kan stå i sikkerhed herop. Og så kan vi bare bruge den. Så må de andre må også gerne bruge den til at skaffe metal med. Så kan han bare stå heroppe og hygge sig. Bingo bonko. Eller også kan vi tage den med hjem. Vi kan selvfølgelig også tage den med hjem. Lige her første omgang. Kan være, at jeg lige skal tage den med hjem her første gang, omgang. Hvordan ser det ud med vægt? Den er masser af vægt. Den er også, det betyder ingenting, at den ikke var så højt level. Kan jeg godt se. Vi kan rydde hele området heroppe. Hvor er den syg. Vi tager lige det her krystal her. Vi får sikkert brug for en masse krystal. Sådan der. Smadre. Hvad der ikke ville være godt, det var, hvis der lige var en stone golem her. Det ville være lidt rip. Lidt rip, vil jeg sige. Sådan. Nu kører det. Så vi satser på, at der ikke er nogen stone golems. Og prøv at se, den har stadigvæk masser af vægt. Og det er jo selvfølgelig, fordi det stakker. Tingene stakker, og så vejer det ikke så meget. Og så kan dinoen lige pludselig... Her er rigtig meget mere. Mega fedt. Jeg tror bare, vi tager den med. Jeg tror ikke, vi behøver at lade den stå heroppe. Nå, hvordan ser det ud? Har den produceret noget? Den er oppe på 50. Shrek. Det er jo sindssygt så mange ressourcer, vi får med hjem. Det er bare mega fedt. Det bliver dejligt nemt. Dejligt nemt at skaffe ressourcer, når det er på den her måde her. Farvel. Hvor er den fed. Jeg synes ikke, den er sej. Jeg synes, det her er virkelig nok en af de sejeste sådan modded dinoer, jeg nogensinde har set. Sådan der. Vi smadrer bare helt. Vi rydder bare det hele op.
Gud, hvor meget metal og hvor meget sten vi har med hjem. Det kan være, at vi lige skal pumpe noget vægt. Ja, vi pumper lige noget mere vægt. Sådan der. Nu kan vi have... Nu kan vi... Tror jeg, vi kan rydde hele... Hele vulkanen. Sådan der. Og mens vi gør det, så producerer den bare på livet løs. Nå. Okay, der er lige lidt lag, ser det ud til. Okay, det kan være... Okay, der var lige lidt lag. Det er nok fordi, vi simpelthen... Vi høster så meget lige nu, at serveren har svært ved at følge med. Det skal man nok lige... Vi skal nok ikke være 10, der er i gang med sådan en her på en gang. Så tror jeg faktisk, vi kan få lagt serveren ned. Det tror jeg ikke, Sirk han bliver glad for. Jeg tror ikke, Sirk bliver glad for, hvis vi lægger serveren ned. Det tror jeg, han vil blive pænt ked af. Sådan der. Glem alt om industrial refining forges og den slags her. Vi har simpelthen metalmaskinen her. Åh. Hvor er den fed. Ja. Det er jo fuldstændig sindssygt, det her. Og den er også rimelig hurtig. Ja. Jeg håber, at nogle af de andre, som ikke har, måske har brugt så meget tid på at studere det her mod, at de hurtigt ser den her video, jeg har lavet her. Fordi jeg tror, at det vil være pro-tip til dem til at skaffe metal, at de får fat i sådan en her. Så hurtigt få fat i en quetz. Få den ned. Bliv level 60, så man kan lave en sadel. Og så er det altså bare med at komme herop og så få mine løs her. Sådan der. Vi har snart det hele. Masser obsidian. Mega fedt. Mega fedt. Sådan der. Nå, jeg tror, venner, jeg tror lige, jeg rydder det sidste, og så ses vi lige om et øjeblik. Og jeg er tilbage igen, og jeg har næsten tømt det hele, men nu gider jeg faktisk ikke mere, hvis jeg skal være helt ærlig, fordi jeg tror, vi har rigeligt med ressourcer. Vi tager lige den her, og så er det slut. Lad os lige prøve at se en gang, hvor meget har vi. 5.000. Prøv lige at se, hvor meget metal vi har. Det er jo helt sindssygt. Og mange sten og krystal og flint. Og vi er oppe på 950% i fremstillingshastighed. Det er virkelig fedt. Men vi tager altså vores bandit med hjem. Okay. Sådan der. Sådan der. Så flyver vi bare hjem til basen igen. Ej, hvor er det nemt det her. Nu skal vi bare lige finde vejen hjem til basen. Det er den vej der. Vi skal den vej der. Det er derude på spidsen. Lige frem foran hovedet på os der. Det er der, vi bor. Så lad os komme hjem med vores nye metal. Vanvittig insane, som Sirk vil sige. Insane metalmaskine, Dino, ting her. Det er jo fuldstændig sindssygt. Jeg er blevet helt tør af munden, når jeg er begejstring over det her. Så jeg tager mig lige en tår og drik. Sådan der. Nøj. Det må man sige. Det har virkelig været godt. Og jeg synes også, at vores quits her, den er faktisk heller ikke helt tosset. Lad os give dig lidt mere movement speed. Ja, yes, det kan du godt tåle. Du kan slæve rigeligt og alt det der, og vi skal ikke bruge den her til at slås med. Det bliver ikke en kamp quits overhovedet. Det bliver kun en ren transport quits. Og det må man sige, at det er den virkelig, virkelig god til. At transportere ting med den vægt, den har. Okay, og den, vores ankelo, den hedder også WW. Det, når det er, at man får tæmmet mig, og jeg er i gang med at bevæge mig, så kommer der lige nogle bogstaver, men det... Prøv lige at se, hvor vores mega fede base skal være hernede. Det bliver så fedt. Jeg glæder mig til også at bygge noget. Det må jeg sige. Sådan der. Men jeg tænkte, inden vi runder episoden af i dag, for det gør vi om ikke så længe, så tænker vi lige skulle se en gang, om der var nogle spændende ting og sager her, vi skulle have lært at lave inde i det her mod her. Jeg har kaldt min stamme for de grumme, men vi kommer til at hedde The Lost. Det er jeg ret sikker på, ligesom vi gjorde inde på den anden. Lad os prøve at se en gang. Der er alt muligt her. Electronics kan det også være, vi skal have lært, og den her skal vi også have lært. Alle de almindelige ting, det gider vi ikke kigge på nu. Lad os prøve at se, om der skulle være nogle spændende ting hernede. Bedøvelsestart? Nej. Lad os se. Pugnasia. Vi skal have lært nogle af alle de her ting her. Giga Bionic. Dino Repaint Pistol. Corpse Retriever. Blueprint Creator. Den var en del af det her. Okay, den skal vi have lært også nemlig. Og så skal vi se en gang. Hvad er det her? Så er der alt muligt, vi kan lave her. Det tager vi også lige.
Vi skal lige have lært det hele her. Kolossal gateways er jeg ingen idé om. Det lyder kolossalt. Det lyder kolokonorm. Ikke der. Super Trank Magazine. Okay. Fedt, fedt, fedt. Og Ponderous, en kanonkugle. Ah, så er der alle de her sadler her. Dem gider vi ikke bruge point på endnu. Primal Bigfoot. Bigfoot. Åh, oh, hvor sygt. En... Og en Dragon God Shrine. Åh, oh, jeg tror, vi har... Jeg tror også... Det kan godt være, vi har det der... hvad skal vi se engang? Okay. Dem lærer vi lige. Ja, det skal vi have kigget på, men det er ikke noget, vi har skal bruge lige nu. Tinker's Workbench skal vi have lært også. Og køleskab skal vi have lært. Og trashcan. Nu ved jeg ikke, hvad vi skal bruge det til, men det, vi lærer lige det hele her. Vi lærer lige det hele. Jeg ved ikke, om vi skal bruge det der. Egg crate. Nå, den tager og samler æg op, som ligger i nærheden. Det tror jeg ikke, jeg gider bruge tid på. Okay, det er sådan en, man kan bruge til at tænke os. Den skal vi lige huske. Den skal vi lære. Og den, der ved jeg ikke, hvad vi skal... Den behøver vi heller ikke. Sådan noget Indominus. Kibble Table, den skal vi have helt sikkert. Og så, nå, der er også Stargate herinde. Det vidste jeg faktisk ikke. Det vidste jeg faktisk ikke, han havde lagt på. Hvad skal vi have? Ancient Bench, den har vi her. Så skal vi selvfølgelig have lært det også. Vi kender jo Stargate-modulet her. Og jeg ved ikke, om jeg gider at prøve at finde det der rumskib, som vi gjorde. Upgrade Station, det skal vi lære. Og det har drillet mig en lille smule, men jeg tror, at jeg har styr på det nu. Meat Spoiler, hvis jeg skulle lave den, så var det kun fordi, den spiller sådan noget meget fed musik. Seed Bands skal vi også have gang i på et tidspunkt. Sådan der. Og Portion Table skal vi have gang i på et tidspunkt. Ej, der er mange ting, vi skal have gang i her, venner. Det er jo fuldstændig, så er der S-plus-tingene, som vi nok også skal kigge på. Men lad os lige se en gang, om der var noget af det her, vi så kan lave. Vi skal sikkert bruge nogle materialer. Lad os se våben, ammunition, Super Trank Magazine. Nej, det skal vi ikke bruge. Struktur. Lad os se en gang. Ah, der skal vi bruge electronics og sådan en Retrieve Your Play. Den her for min... Okay, den kan også fjerne. Det er sådan en. Og hvad er det herinde? Og metalbar, cementlim og polymer. Cementlim er den største udfordring i forhold til at finde et eller andet smart måde at få tonsvis af det på. Så det skal vi have, men det får vi i seedbench, når det er. Jeg synes bare, det kan godt være, det ikke er den her. Det kan godt være, vi mangler at lave nogle bænk, og jeg har ikke så meget plads. Jeg kunne godt tænke mig at lave den der farvepistol der. Hvordan gjorde man det? Lad os lige se, om der er noget der. Den er der. Strå. Vi skal bare bruge strå. Så kan vi lave sådan en farvegun. Fedt. Vi skal garanteret have farve til den også. Har vi ikke noget strå? Jeg havde noget strå der. Og vi har rigtig meget strå. Sådan der. Lad os lige se, lave sådan en farvegun her. Lad os lige se, hvad den kan. Jeg aner det ikke. Jeg ved det ikke. Det er spændende. Der er rigtig mange nye, fede, spændende ting her. Sådan her. Skal vi se en gang. Det der. Og så skal vi lige have... Der er nede. Okay, lad os så se en gang. 5. Om ikke andet, så er det i hvert fald en mega fed farvet pistol. Hvor har vi spinoen, som ikke har så meget farve på? Du står lige der. Hvad kan vi så, hvis vi... Okay. Og så kan man trykke på den måde. Ah, prøv at se. Så bliver den rød. Ah, hvor fedt. Fedt, fedt, fedt. Okay. Jeg ved ikke lige, hvordan, om vi kan få den til nogle andre farver. Men nu bliver den rød. Jeg tror, man kan farve alt muligt. Den blev rød, venner. Arh, vi har fået en farvepistol. Ej, hvis Sirk han var her lige nu, så vil jeg... Så skulle han godt nok lige have nogle skud. Åh, ja, det kunne være mega fedt. Og du ser bare sindssygt der med flammer ud af øjnene. Den er virkelig fed. Den er virkelig fed, og jeg synes virkelig, det har været en rigtig, rigtig god dag. Skal vi lige prøve at se en gang, hvor meget er vi oppe på nu? 1170 metalbar, og den står bare stille og roligt og laver bare mere og mere og mere. Hvor er det er jo fuldstændig sindssygt. Fuldstændig. Den kører bare derud. Det bliver umiddelbart kun fremstillingshastighed, der bliver sat op. Men jeg tror, vi har noget metal til at starte op med, når den er færdig med at stå og hygge sig. Ikke? Ja, du er god, er du. Nå, det var ikke fordi, vi fik tæmmet så mange dinoer den her gang, vel? Men vi fik nogle levels på vores store badass spinosaurer her. Og vi fik vores lille fede... Ankylosaur her. Vores metalmaskine. Og den skal selvfølgelig have et navn.
Og det håber jeg naturligvis, at I vil hjælpe til med. Så gang i kommentarfeltet som altid. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med. Husk nu at smadre den der like-knap der, hvis det er, I gerne vil se mere Pugnacia. Og så ellers bare have en sindssygt fed dag. Så ses vi. Hej hej!